Amerika. Et land, som vi kender for frihed og store bygninger og store vogne og donuts. Det er et land, som stadig har penny. En mønt, som koster 48% mere, end den egentlig er. Men hvis du synes, det lyder sært, så vent til du hører deres politiske system. Og hvem bedre til at forklare det end en 17-årig jysk dreng, som egentlig ikke ved så meget om dansk politik alligevel. Forresten så skifter jeg trøje lige om lidt. Det håber jeg har et film med. Velkommen. Okay, så for det første, der er kun valg hver 4. år. Så i 2012, 13, 14 og 15, der var det Obama, som holdt hele Amerika under diktatur. Og i år blev det en anden. Konfetti. Sikkert ikke Donald Trump. Det første, der sker, det er i starten af året, og det hedder det primære valg. Det starter i den pause. Skal jeg starte forfra? Eller jo, hvis du vil. I februar frem til juni. Jeg lavede en fejl. Nej, det er ikke godt. Okay, skal vi godt starte den forfra? Nej, vi lavede den der. Fint. Yes. Så tager republikanerne og demokraterne deres forskellige kandidater, og så smider dem ind i en stor pøl, som man plejer at kalde primærvalget, og dem viser de så til gamle Amerika, som er rigtig flot tegnet af. Og Amerika siger så, hvem af dem de synes, der skal repræsentere republikanerne, hvem af dem der skal repræsentere demokraterne. Den her lille pøl her, de er egentlig normalt med republikanerne, så de kan kun stemme på, hvem de synes, der skal være på republikanernes post. Dem her, de er normalt demokratiske, så de må kun stemme om, hvem de synes, der skal være på demokraternes post. Men kan jeg høre dig råbe fra en bipasserende bus. Kommer vi ikke lidt fremad? Hvor gammel skal man være for eksempel, og hvad skal man kunne for at være præsident? Er der ikke en uddannelse? Nej, det er Amerika. Men der er godt nok nogle ting, du skal være. For eksempel, så skal du være 14 år. Du skal være 35 år gammel, hvilket... Jeg ved ikke, hvor gammel han er, men jeg ved i hvert fald, han er langt over 35. Hvor gammel Trump her. Og man skal have boet i Amerika i 14 år, hvilket jeg er temmelig sikker på, vi kan sige om vores gode ven Trump her. Godt. Som det tredje skal man have amerikansk statsborgerskab, hvilket er. Så uanset om du kan lide det eller ej, så kan Trump i hvert fald blive præsident. Men Andreas, kan jeg høre dig viske inden fra mit skab. Skal vi ikke lidt længere tilbage? Og jo, det skal vi, for der er noget, jeg vidste manglede at sige. Det kan være, at du tænker, når du stemmer herindefra, så stemmer du direkte på, hvem end du stemmer på. Det er originalt, men det gør du ikke. Faktisk så stemmer du på dem her. Hver af din stat har en lille Cool Kids Club, hvor der er et par... Hvor der er et par mennesker, som repræsenterer hver af din kandidat. Så faktisk, så stemmer du på din stats Cool Kid, der repræsenterer, hvem end du stemmer på. Så det kan være, at den her ananas repræsenterer Trump, og Clinton, og den her person Sanders og Cruz, resten af dem. Ikke at jeg holder med Cruz, jeg synes bare, han har kun navn. Så hvis du i din stat, lad os sige det den her, jeg ved ikke hvad det er en meget realistisk kort af Amerika, har 500, der stemmer på den her lille ananas, 300, der stemmer på Obama, og 500, der stemmer på Sanders eller noget. Så det vil Sanders, der vinder på den stat. Og så tager han alle stemmerne, hvilket egentlig er ret dumt, for det betyder, at han har en meget stor overhånd. Men det er ligegyldigt. Så ja, du udvælger ikke rent faktisk de kandidater, som du stemmer. Du udvælger kun nogen fra din Cool Kids Club. Mic drop. Godt så er vi nået til selve valgdagen. Og hvis du undrer dig over, for jeg har fået nyt tøj på, så på grund af filmmagi. Den 6. november, der tager hver stat
og stemmer på, hvem de synes, der skal være vores nye præsident. Men det gør de faktisk ikke engang. Faktisk så stemmer de på sådan nogle små, særligt vældige fyre som ham her, som er guvernørens rige kusine. Og så smider de bare alle der stemmer derhen, og han siger, cool nok, jeg stemmer på ham, som min fætter siger, jeg skal stemme på. Ja. Og det vil man jo så sige, at det var der, at det stoppede. Men nej, det er det ikke, fordi det er faktisk ikke på samme dag, at han bestemmer det. Det er længere henne i en lille ting, jeg godt kunne tænke mig at kalde Befterøret. Og det er simpelthen på den første mandag efter den anden onsdag i december. Som simpelthen er den dag, hvor folk som guvernørens rige fætter får lov til at rejse ned og stemme på, hvem de synes, der skal være kandidat. Og det er jo som regel, hvem end der stemmer, altså hvem end de repræsenterer, som de stemmer på. Men nogle steder kan de faktisk selv vælge det. Men det er simpelthen sådan, det går. Men ja, efter den del, så er det sikkert en af præsidenterne, der vinder. Og jeg har ikke tænkt mig at sige, hvad for det jeg tror, det bliver, for ellers er der folk i klasseværelset, der bliver sure på mig. Ikke at jeg tror, det er Trump. Men altså, jeg håber, du har nydt det. Det her, det har været mig, som har prøvet at forklare, hvordan jeg har læst, at det amerikanske valgsystem fungerer. Og jeg tror, jeg har klaret det nogenlunde. Slut.